Velkommen til. Jeg er virkelig glad for, at I vil komme og hjælpe os. Vi har siden 2012 været i gang med en masterplan for, hvordan universitetet skal se ud i 2028. Jeg vil gerne have at vide, hvordan I synes, at et universitet skal se ud. Fordi I bliver jo fremtidens studerende, når vi engang har den nye campus på plads. For eksempel en eller anden fodboldbane, som er rundt. Sådan en fodbold, hvor man så spiller indeni. Og de så på rulleskøjter. Og hvis man trykker på guldknappen, så konfetti ud. Ja, sådan noget konfetti ud. Der skal være noget græs. Og to gynger. Træer. Huske. En trampolin. Og en træhytte. Lige præcis det, vi gerne vil. Sådan at vi får et godt sted at forske og være studerende. Sådan at vi kan få noget synergi mellem universitetet og erhvervslivet. Jeg vil godt være læge. Jeg vil godt være en advokat. I skal være så velkommen til at komme her som studerende.